Jeg tænker på revolution som en forelskelse. Det var dog det mest banale og fortærskede eksempel, men tro mig, der findes ikke noget smukkere, renere og mere musikalsk end netop det banale og fortærskede. Jeg er forelsket. En kvinde har stjålet mit hjerte, og jeg kan ikke tænke rationelt, selvom samtlige af mine sensoriske apparater desperat forsøger at pumpe mig med fornuft, rationalitet og perspektiv. Det er det menneske, som danser i min hjernebak, som tagger mig i hjertemuskel, som drikker sig fuld i mit stemmebånd. Er det nu også den rigtige? Jeg ved det ikke, og jeg er pisselig glad. Jeg er forelsket. Fuck konsekvenserne. Jeg gider ikke at se. Jeg vil være blind og dum og grine hånlige ambitioner, karriere og fremtidsudsigter. Der er ingen, der er rigtige. Jeg selv er så forbandet forkert, at vi i dette øjeblik ikke kan andet end at passe perfekt sammen. Jeg er forelsket. Og sådan er revolution også en forelskelse. Revolution er en emotionel udfoldelse, og når revolutionen står klart i alle vores hjerter, vil systemerne vise deres sande jeg, og alt vil smuldre og blomstre i en ekstatisk kortslutning af tid og rum. Revolution er forelskelse. Mens den ene institution efter den anden bryder sammen i brand og ødelæggelse, tænker jeg ikke et øjeblik på, hvor mine børn måske skal gå i skole, hvordan jeg skal få medicin, hvem der nu skal opretholde loven. Jeg er pisselig glad. Jeg er forelsket. I min sanseløse kærlighedsros kan jeg kun se, at skoler er bygninger, hvor unge mennesker bliver systematisk demoraliseret. Jeg kan kun se en konstant medicinering af hele samfundet. Alt er en sygdom, og alt har sin pille og sin pris. Jeg kan kun se dem, som siges at opretholde loven, som dem, der konstant bryder netop denne. Jeg er forelsket. Jeg står foran hæveautomaten og tænker ikke et øjeblik på min balance, mit overtræk, omlægning af lån, friværdi, merværdi, værdi. Jeg har lommerne fulde af sten, og jeg er forelsket. Det ene pengeinstitut efter det andet sænkes som skibe, og på intet tidspunkt tænker jeg på globalisering, velfærd, lønninger eller pensionsopsparinger. I min kærlighedsgalskab ser jeg kun undertrykkelse, udnyttelse og ulighed. Min bankrådgiver vælter igennem den splintede rode. Hans tøjeksperten jakkesæt står i flammer, og jeg kan ikke andet end at varme mig lidt ved tanken om, at jeg stadig ikke kan huske hans navn. Jeg er forelsket. Og mens den ene lejlighed efter den anden falder i værdi, og folk skriger og græder ind i mobiltelefoner til deres forældre i Jylland, drikker jeg champagne fra et inferno af en Netto og skåler med flammerne af et stort bål og samtlige overvågningskameraer opsat på Nørrebro. Jeg er forelsket og kan aldrig sympatisere med alt deres tab. Fra min kærlighedsboble ser jeg kun deres grådighed, deres udelukkelse af alt, der ikke passer ind i deres Eurowoman/Euroman-verden. Jeg ser kun deres desperate jagt på mere. Når de løber med deres barnevogn, deres økoknækbrød og deres soja latte, ser jeg kun deres osende, stinkende dobbeltmorale. Jeg er forelsket. Og mens TV2 News retter på deres slips og øver deres medfølelsesgrimasser og vrider deres hjerner med hvad der måske tro kunne findes på af sønderrivende, presserende nyheder, som kan udfylde deres 24 timers mundlort, holder vi tal på de afbrændte OB-vogne med spraymaling på assistentens mur. Og fra mit kærlighedsdelirium kan jeg på ingen måde se det skønne i den fredede, gule, gamle mur og den fantastiske historie. Det eneste jeg kan se er et byliv, der kommunikerer. Jeg ser en generation, der blev bedt om at holde kæft, skrige samfundet lige op i ansigtet. Det er med stolthed, at jeg læser muren, der på den kreativste facon fortæller os, at vi lever i et samfund, hvor regeringen ikke er for folket. Hvor regeringen egentlig ikke har den fjerneste idé om, hvem folket er. Jeg er forelsket. Da den ene amerikanske superkæde efter den anden plyndres, maltrakteres og hånes, kan jeg på ingen måde se den vestlige verdens afhængighed af produktion og forbrug. Fra min kærlighedsfeber ser jeg kun rige, hvide mænd vaske blod af hænderne. Og når vores hobbykniv flår deres bedebord, ser jeg det kun som straffen for at promovere kvinder som objekter og sprede skræmmebilleder af uopnåelige kernefamilier, der støt opbakker den almene homofobi. Jeg er forelsket. Og mens Christiansborg falder sammen under sin egen vægt og samlige forfatninger, restriktioner, lovskrifter, sanktioner og bestemmelser dækker København i en sky af konfetti, danser vi tusinder af mennesker på taget af operahuset til det arkitektoniske mausoleum giver efter og styrter i grus. Fra min kærlighedsmani kan jeg kun se det som enden på en kultur og et samfund, der ikke får dårlig smag i munden ved brugen af ordene danske værdier. Med hånden på hjertet og masken på skrå siger jeg et pænt farvel til ensrettigheden, nationalismen og normaliseringen. Jeg kan på ingen måde længere forholde mig normalt. Jeg er forelsket og må opføre mig derefter. Jeg er forelsket, og over hele kloden breder min forelskelse sig som en steppebrand. Da samtlige handelskomiteer, sikkerhedsorganisationer og klimaudvalg udraderer, så går i evig opløsning, skænker jeg ikke det frie marked en mindste tanke. Jeg overvejer ikke faren for terror eller bevarelsen af miljøet. Fra min kærlighedsstruktur kan jeg udelukkende se en verden, hvor folk arbejder dem selv ihjel for en løn, der er mere en hån end en egentlig udbetaling. Jeg ser kun en produktion af frygt, der giver anledning til at overvåge og spærre inden. Jeg ser kun waterboarding, blindfolding og alskens anden tilladt tortur. Jeg ser kun store virksomheder, der vurderer, hvor meget natur man kan smadre, uden menneskeheden helt uddør. Vi må ikke glemme, at det er jo denne selv samme menneskehed, der er forbrugerne. Da EU bryder sammen, er det et fort, der bukker under. Jeg er forelsket. Da NATO's bygninger ligger i grå, ser jeg kun slutningen på endnu en løgn og befrielsen af alle de mennesker, der har været underlagt deres brud på menneskerettighederne. Jeg er forelsket.
Og da alt ophører med at fungere, og jeg har mistet alt det, som nogen vil sige har været så hårdt at bygge op, kan jeg kun tænke på, hvor lille en del af menneskene på denne klode, der egentlig lever over fattigdomsgrænsen. Så hvad kommer efter revolutionen? Måske prisen for vores ignorance? Hvad må vi opgive? Måske alt det, vi har nægtet alle de andre adgang til. Jeg er forelsket og kan fra min kærlighedsekstase kun se ødelæggelsen af alt det, vi har frarøvet andre. Alt opløses. Der findes ingen viden, der findes ingen uddannelse, ingen sikkerhed, ingen lov og orden. Den civiliserede verden er død, og ved du hvad? Jeg er pisse ligeglad, for jeg er forelsket. Revolution er en tanke, og være snådige, hvis der en dag skulle findes tanker, vi ikke må eller tør tænke.